Hej og velkommen til Brøndby Lyd i billeder i dag. Det her det er første afsnit i vores nye legendeserie, som vi laver sammen med vores partner Otse. Og i dag der skal I møde en rigtig stor legende her i Brøndby, Kim Vilfort. Kim Vilfort, for rigtig mange Brøndby-fans, der behøver du nok ikke den store introduktion. Man kan også se, der hænger et flot billede af dig heromme på sydsiden, hvor vi sidder i dag. Jeg er rigtig glad for, at du har lyst til at være første interview-offer i vores legendeserie her. Ja, men det er jo spændende. Vi skal tale om de gode gamle dage under temaet Min Største Kamp, så jeg har jo haft givet dig lidt lektier for. Ja. Du har skulle tænke over din største Brøndby-kamp. Ja, og nu jeg har jo været så heldig. Selvfølgelig har jeg også spillet 12 år, men jeg har jo været med også i en periode, hvor der jo var rigtig, rigtig mange at vælge imellem. Og det kommer lidt an på, hvad kriterier vælger du ud fra, og nu har jeg valgt en af dem, der var mest sensationelle og var rigtig, rigtig sjov at være med i, og som der nok ikke er særlig mange, der oplever. Og det er da vi vinder 5-0 nede i Karlsruhe i runden før, jeg ved ikke om det hedder 8-delsfinalen dengang i Europacupen. Godt valg. Men der var mange at vælge imellem, ikke? Altså, ja. Hvad for nogen overvejede du? Jamen, jeg kan jo finde på mange. Altså, nu er jeg selv, hvis jeg skal finde en klub ude for Danmark, så er det jo Liverpool, jeg holder med, og så vinde der 1-0 på Liverpool, og så opleve deres publikum bagefter. Mm. Det er ikke så meget med selve det der for på græsset, men det var også en kæmpe oplevelse at prøve det. Og Frankfurt dernede, eller da vi vinder 5-0 inde i den gamle park mod Frankfurt, og første gang vi går videre i Europacupen, og så da jeg slutter af med at vinde 2x4-1 inde i parken og blive dansk mester og pokalvinder. Så der er mange pokalfinaler mod IKAS, som det hed dengang. Så der kan være rigtig mange, der også er skilt i andre Europacup-kampe. Selvfølgelig semifinalerne, det er klart. Straffespark i Moskva også. Så der er faktisk rigtig meget. Ja, det kan jeg høre. Altså, det var virkelig sådan en svær lektie, du havde fået for, at du skulle vælge kun én kamp. Ja. Jamen, så må jeg jo også hellere lige ønske dig tillykke med Liverpools mesterskab efter 30 års ventetid. Ja, det var jo sjovt for os, der har fulgt med. Nu er jeg jo også barn i 70'erne, da de vandt 3 år i træk, og så er det nok det, jeg prægede lidt af dengang. Så det har været dem, jeg har holdt med igennem årene, når vi kom snakke om klubber fra udlandet. Så der er det selvfølgelig sjovt, selvom jeg overhovedet ikke er fanatisk eller noget i den stil, så er det selvfølgelig sjovt, at de, og fortjent kan man nok sige, bliver mester. Men nu skal vi tale, Kim, om den kamp, du så endte med at vælge. Ja. Jeg vil faktisk gerne lige starte lidt før det, fordi I spiller jo kamp 1 på hjemmebane, ja. Og taber. Ja. Kan du ikke tage os med tilbage til den kamp? Jo, vi var, det var jo sådan mere eller mindre et nyt hold, der var sådan halvvejs under opbygning og på baggrund af 92 og Interbank og som jo heldigvis og lidt overraskende hurtigt etablerede sig i hvert fald i skal vi sige toppen af dansk fodbold og fik medaljer. Og så ved jeg godt, at vi vandt pokalen i 94, men der manglede ligesom igen det rigtige stempel på, at nu var vi tilbage på samme niveau, for det er jo sådan altid sådan noget, man tænker på, når man har sin bølgedal. Så spiller vi kampen derinde, og kan selvfølgelig lige pludselig komme til at spille for at komme i kvartfinalen, og det vil sige, at den gang, hvor sæsonerne var en lille smule kortere, der var det helt fantastisk at gå videre i Europacupen op mod jul, fordi så havde du 2-3 måneder, hvor man ligesom var centrum i dansk klubfodbold, fordi man gik og snakkede om den kamp, man skulle spille i februar eller marts. Så der var en masse til den der sure vinter, som varede lidt længere, end den gør i dag fodboldmæssigt. Der var rigtig meget at glæde sig til, så der os, der havde prøvet det før, vi vidste, hvor meget der kunne være på spil. Og så var Karlsruhe et tysk tophold, men det var selvfølgelig ikke de der top 2-3 hold, men det var jo et af de tyske hold, der var med i Europacupen i den periode. Så det var selvfølgelig svære modstandere, men vi havde jo generelt haft succes mod tyske hold. Så der var jo både noget optimisme og noget spændt, og vi havde jo rigtig mange tilskuere, specielt efter den målestok dengang til de der kampe. Fordi det var ligesom mere eller mindre hele Danmark, der fulgte med, når vi spillede Europacup. Vi journalister, vi kan altid godt lide at tale om sådan noget favoritværdighed, når lodtrækninger finder sted og sådan noget. Kan du huske,
hvordan favoritværdigheden var, dengang I blev trukket ud mod Karlsruhe? Ja, man skal tyskerne, eller Karlsruhe var jo favoritter, og vi var jo også et om ikke et nyt hold, men som sagt stadigvæk lidt sammenspillet. Det var ikke sådan et, hvor der var fem danske landsholdsspillere på, som der var tidligere og sådan nogle ting. Og vi havde ikke på den måde leveret i Europacupen. Så der er ingen tvivl om, at de var favoritter. Det var der ingen tvivl om. Men dengang synes jeg, der var lidt mere tendens til, at man klarede sig på hjemmebane og forsvarede sig på udebane. I dag er det en lille smule mere mixet, synes jeg faktisk, når man ser kampene. Så vi havde en forventning om, at vi skulle skabe et godt resultat, og så skulle vi ned og forsvare det. Det var sådan, det gik lige omvendt. Det var sådan, vi ofte dengang, også tidligere i 91-92, var det jo ofte et eller andet sted den model, man røg ind i. Og så tager vi så 3-1, og vi brænder også til straffe. Peter Møller brænder i straffe lige før tid, fordi der havde været lidt store forskel på 3-1 og 3-2. Så derfor var skuffelsen meget stor efter, kan jeg huske, fordi så var det ligesom om, at der var ikke så meget at spille om. Vi skulle altså ned og vinde 3-0 i Tyskland. Og det var meget, meget sjældent, sådan noget skete. Så optimismen... Var stemningen lidt, at det var slut? Ja, det var det. Og det tror jeg, det var det et stykke hen ad vejen. Og det var det jo også i omgivelserne et eller andet sted. Og jeg kan jo huske, at klubben jo... amatørklubben jo sendte frivillige med. Til den kamp var det bus, fordi der var ikke så langt til Karlsruhe. Så det gav mening at sende busser i stedet for at flyve. Og der væltede de så ikke i tilmeldinger. Det var sådan, så de måtte ud i anden og tredje ombæring, før de kunne få fyldt det, de havde regnet med. Fordi det var 3. december, det var julemåneden, og der var jo ikke noget at spille for alligevel. Så det var ikke sådan, at folk stod i kø for at komme med på en gratis tur rent faktisk. Så det var sådan den stemning, der var lidt omkring det, kan man sige. Ikke? Og hvordan som fodboldspiller begynder man så forberedelserne til sådan en kamp, når man ved, man skal ned, og alle tror, at det er slut? Jamen altså, det kommer nok en lille smule an på, hvad type man er. Hvis man hører til dem, der hver gang man spiller fodbold eller et eller andet, godt kan lide at vinde, så er det i hvert fald en del af forberedelsen, at man vil godt vinde en fodboldkamp. Og så kom der jo lidt, og det var selvfølgelig Ebbes Skovdals opgave også, og det han at den rangliste dengang skravede man jo også point ind for hver point man fik, og vi lå jo ganske fornuftigt på ranglisten af dansk hold at være stadigvæk, specielt på baggrund af 91-92. Og så derfor handlede det også lidt lige om at få skravet lidt point sammen, hvis det kunne lade sig gøre, og så næste års Europacup, så var man måske en lille smule bedre at sige det. Så det var sådan nogle temaer, man måtte tage op for selvfølgelig for at peppe det hele lidt op. Ja. Hvordan motiverede du dig selv? Var det det her med, at... Jamen, jeg tror ikke, jeg behøver så meget motivation. I hvert fald ikke dengang. Det kan godt være, at det kniver lidt i dag, når jeg er ude at spille superveteran og veteran. Der er en lidt mindre engagement. men den type, jeg har været som fodboldspiller, har det ikke været så svært for mig. Jeg spiller for at vinde, og det snakker om før, om så er det Ludo eller nogle andre ting. Så specielt den overgang, der hører tilbage i 80'erne og 90'erne der, der var det bare næsten lige meget, hvad vi skulle deltage i. Jeg tror, det var en af kvaliteterne til at komme frem som fodboldspiller. Den fyldte mere dengang, hvis man var, jeg ved ikke, hvad betegnelsen er, det man kalder en vindertype. Og så handlede det faktisk ikke så meget om, hvad man spillede. Så jeg tror ikke, det var... Selvfølgelig er der lidt forskel på kampene. Selvfølgelig er der det. Men jeg tror ikke, det har været så svært. Hvor meget fyldte de her europæiske eventyr for Brøndby i 90'erne? Altså, hvor vigtigt var det for jeres spillere og for klubben? Jamen, det fyldte rigtig meget, fordi det var, vi var jo som, vi var på en eller anden måde Danmarks hold i forhold til, når vi spillede Europacup-kampe. På baggrund af de resultater, vi havde leveret, så fik vi faktisk opbakning alle steder fra i en eller anden, og fra medierne også, fordi der var ikke rigtig nogen andre klubber, der sådan, i hvert fald ikke kontinuerede. Der kom et enkelt godt resultat engang, men vi fik jo faktisk vist fra... Ja, allerede fra første år, hvor vi kom i kvartfinalen i 86-87 sæsonen. Og så i sådan jævnligt, at vi faktisk leverede nogle gode resultater i Europacupen og kunne spille det spil. Så derfor havde det imagemæssigt også betydning, at man fik leveret noget. Og vi havde jo både en administration og et system, der var vant til, at der nogle ting kunne godt lade sig gøre. Fordi inden 86-87 der var det jo som om, at danske hold så kunne om med røg nok ud i Europacupen. Men der var ligesom bygget en selvtillid og en tro op på, at selvom vi ikke var favoritter, så var der nogle ting, der kunne lade sig gøre alligevel.
Og det var den, der man skal holde fast i der. Ja, og det blev så en af de aftener i Karlsruhe dengang. Ja. Hvad blev der sagt i omklædningsrummet, inden I gik ud til den kamp? Jamen, en del af oplægget omkring det handlede jo om, at nu skulle vi jo gå ud, og så skulle vi se, om vi ikke kunne komme foran i første halvleg, og det var meget med henblik på at få nogle point til den der Europacup-konto, og så spillede vi slet og ret bare for at vinde fodboldkampen. Ikke så meget fokus på at gå videre. Det var en vigtig del af oplægget, som set i bagspejlet sikkert har været ganske fornuftigt. Så det var det centrale i det. Selvfølgelig lidt omkring at huske motivationen, men det var så den måde, vi skulle motiveres, hvis man havde problemer med det. Og så må vi jo så se ved halvleg. Jeg ved ikke lige, hvordan udtrykket var. Og der førte vi så lige pludselig 2-0. Og så var der lige pludselig ikke så langt til at gå videre. Og så er det ikke svært at blive motiveret, når man reelt kun skal score en gang mere for at gå videre. Så det var en klog taktisk oplæg, Ebbe havde fået lagt der på den måde. Vi så lige havde marginaler med i slutningen af første halvleg, men det er, sådan er det jo nogle gange i fodbold. Og dem, der kommer langt og bliver dygtige, de udnytter, når de muligheder opstår. Mm. Så oplægget var i den stil der. Hvad var det for en kulisse, I kom ned til? Jamen, det var jo, Karlsruhe var heller ikke noget, så jeg husker, sådan en kæmpe stort stadion og sådan noget, men der var jo selvfølgelig tyske tilskuere, og der var nok også en forventning om, de bare skulle videre, og udover det var et hold fra Danmark og sådan nogle ting der, så det var jo ikke sådan en kulisse, som vi havde prøvet i Rom eller i Porto eller enkelt af de andre steder, hvor vi spillede der. Det var ikke helt den kulisse, vi var i. Og så var der stadigvæk nogle entusiastiske Brøndby-tilskuere, som jo blev godt humør, som kampen skred frem. Og så kom de jo til at fylde en stor del af det. Og hvis jeg husker rigtigt, var der også nogen, der efterhånden rundt i bar mave, selvom det var 3. december. Ja, jeg har talt med nogen, der har været med og se det kamp. Ja. Og det er altså, der kan man til stadighed bare blive misundelig over, at man ikke var på den tribune. Ja, men det tror jeg også, der var en del, der er også over, at de ikke fik lov at være der efterfølgende, fordi de havde ikke haft svært ved at være med på turen. Så. Men kunne I se dem? Kunne I høre dem? Hvordan, ja, da vi først kom gang i det, der kunne vi godt. Jeg tror også, man kan fornemme det. Det er et af de der mål, hvis jeg husker lige rigtigt. Der løber, tror jeg, Peller Møller, da vi lige kommer på 5-0. Ligesom, om ikke konfirmerer det, men så skal der gå rigtig meget galt lige pludselig, før vi ikke går videre. Der tror jeg også, at han sådan løber lidt ud mod den gruppe, de står. Som jeg husker, det var stadion ikke proppet, så det var ikke sådan, så der ikke kunne komme flere ind. Så de var også til at få øje på, og der var noget, jeg kan ikke huske det, men der var der et sted mellem 100-200, tror jeg, i hvert fald. Så det var ikke sådan, så der kun sad 27 mennesker, det var der dog ikke. Der var også nogle sponsorer med i den gruppe, de sad formentlig i samme område dengang, kunne jeg forestille mig. Ja, og hvornår, altså, var det pausen, det gik op for jer, det her med, det der, vi troede var umuligt, det kan rent faktisk lade sig gøre, nu det er inden for rækkevidde. Ja, altså det tror jeg ikke, der var nogen tvivl om, at så meget selvtillid havde vi da, når vi fører 2-0, og sådan set kun skal score én gang, hvis vi scorer én gang, så skal de trods alt op og score to gange, før vi ikke er videre. Lige pludselig for 3-1 var jo så været samme resultat. Så der kom noget optimisme, men det skal selvfølgelig være med klogskab, og det er jo heller ikke sådan, så jo, jeg ved ikke, er der gået en lille time eller sådan noget, inden da vi kommer på 3-0. Men så på den måde så arbejder man sig ind i kampen, men der kom jo nogle tanker om, nu kunne vi gå videre lige pludselig frem for bare at spille for 2 point, og så kommer der selvfølgelig nok også noget nerve og noget spænding på og sådan nogle ting, og da vi kom ud af det, viste sig jo, de var jo faktisk lidt ramte, lidt rystet, mere end man måske lige havde forventet af et tysk hold, ikke? Ja. Fordi de kom jo aldrig rigtig i gang i den kamp faktisk. Det var ikke sådan, at de kom ud og overfaldt os i anden halvleg og siger, hov, vi sov første halvleg, nu skal vi lige vise det også der på hjemmebane. Det var slet ikke sådan en oplevelse, der var. Kom det bag på det? Ja, det er lidt, gjorde det jo lidt et eller andet sted, synes jeg. Og så den bølger jo lidt frem og tilbage, og så går der trods alt, det er jo ikke sådan, at vi scorer 2 minutter ind i anden halvleg. Det er en lille kvarter ind i anden halvleg, før at de måske bliver rigtig ramt af chokket. Og det kommer de sig jo aldrig helt over, og så er det nogle omstillinger, vi får de andre mål på, ikke? Fordi så begynder de at satse, og har der også nogle muligheder, tror jeg, jeg kan huske detaljerne i det. Og så får vi de omstillinger, som Peter Møller så udnytter 2 gange, som man jo ofte får, når et hold satser. Ikke? Ja. Hvad var det, der fungerede
så godt for jer i den kamp? Jamen det var jo, at vi selvfølgelig scorer på vores muligheder, og så var vi også ved at få bygget et godt hold op, og når et godt hold får lidt selvtillid, så bliver det jo ofte bedre, og vi nogle af vores målscoretyper, Ebbe Sand var jo også med i kampen, men han var ikke begyndt at score alle de mål endnu, men efterhånden var der kommet den der gode fordeling, et godt forsvarsspil, hvor Dan Eggen og Per Nielsen, jo, som jo var stopper i mange år, jo, også var ved at være, det på det tidspunkt, så er han 23, så begynder han at få den rigtig gode alder til at være en vigtig spiller på sådan et fodboldhold der. Så der var også ved at begynde at sætte sig nogle ting, og når man har et fornuftigt trup spillere, så er det jo nogle resultater og nogle gode oplevelser, der gør sådan et hold bedre, stille og roligt hen ad vejen. Og det var jo det, der var ved at ske lige på det tidspunkt. Og når man så får sådan nogle resultater med i den bagage, så bliver det sådan noget selvforstærkende noget for sådan nogle fodboldhold. Fordi det er jo klart, at vi løber ikke rundt og havde verdens bedste fodboldhold. Men vi havde et hold, der på de rigtige dage lige pludselig kunne spille med. Og det er jo et eller andet sted opbygningen til, at vi faktisk vinder mesterskabet 3 år i træk herhjemme. Og der er Karlsruen jo kampen jo også sådan en lille skub i den retning, fordi så får vi hele vinteren igen. Lige pludselig har vi god omtale, og det får du også selvtillid af. Og er der nogen, der var lidt i tvivl, og du bliver attraktiv for andre spillere, og lidt mere medieomtale og sponsorer og hvad der ellers er. Altså alt det der, når du kommer ind i sådan den gode cirkel, så bliver det helt bare lidt nemmere. Ja, så havde I en god træner? Så havde vi en rigtig dygtig og god træner, som var meget nøgtern og realistisk. Og det tror jeg, at når du er chef for et dansk fodboldhold, eller et hold, der ikke er så store som alle dem, du møder, så tror jeg, det er rigtig, rigtig vigtigt, at du ikke går hen og bliver for romantisk i din tilgang til det. Fordi som sagt, og slet ikke i dag, men heller ikke i den gang, kan du ikke løbe rundt i Danmark på danske fodboldhold og have de bedste spillere, når du skal ud og spille Europa, fordi det har vi jo ikke penge til. Sådan er fodbold. Selvom det var en lille smule nemmere dengang at holde på spillerne ind til bossmanddommen, så er det jo svært i dag. Det var hans store force, var, at han havde nogle gode idéer om, hvordan et fodboldhold skulle bygges op omkring de typer, han havde rundt omkring. Og meget realistisk og ikke for romantisk omkring det. Så det tror jeg var nogle rigtig store styrker. Hvordan var han sådan over for jeres spillere? Jamen, han er jo ligesom min årgang, og deromkring, og dem, der er lidt ældre, sådan lidt, hvad skal vi sige, den gammeldags, eller ikke den gammeldags, men sådan som det var, før fodbold blev fuldtidsprofessionel og et karriereforløb. Det var det jo ikke i den periode, hvor jeg voksede op som fodboldspiller. Jeg blev først fuldtid som 23-årig. Det var ikke sådan en karriere, man allerede havde prøvet at have styr på, når man var 12, 13, 14, 15 år. Så det gør, at du har en lidt anden mentalitet omkring det. Man er lidt tættere på hinanden, tror jeg har lidt flere perspektiver i forhold til det at være fodbold, eller har overskud, eller er vokset op med, at man har lidt flere, eller lidt mindre, man skal nok så vende om og sige, lidt mindre fokus på selve fodbolddelen, som så giver, at man måske indimellem tænker lidt mere over nogle andre ting, der har med at gøre. Og sådan var Ebbe også, så vi var jo forholdsvis tæt på ham. Nu har han også været der flere omgange. Men han var absolut ikke den, der ønskede afstand mellem træner og spillertrup. Det gjorde han ikke. Næsten tværtimod. Og i gamle dage løb han jo faktisk og spillede med, når vi trænede om lørdagen til håndboldmål. Ja. Så stod han på mål i den ene ende, og sådan noget, fordi så var han, så var han en, tror jeg, så var han bare en bedre del af det. Ja. Jeg tror simpelthen, det var den kultur, der var. Den går nok ikke på samme måde i dag. Men han var jo også, det er i hvert fald blevet sådan en mytisk fremstilling blandt Brøndby-fans, det her med de der strafture i Brøndby-skoven. Ja. Var I ude efter 1-3 her mod Karlsruhe? Nej, men det var jo selvfølgelig, fordi han, for mig, oplevelsen fra min side var, at på den ene side, så ville han jo rigtig godt have det godt, men samtidig, så skal der jo også være noget afstand med en cheftræner og en spillertrup. Det skal der jo være. Og så var det, han prøvede at gøre en gang imellem, og sige, nu må jeg lige vise, at det er mig, der bestemmer, hvis man kan sige det sådan, ikke? Og så kom der nogle ting i det, og så dengang lå der også lidt eller andet underbyggende i det. Men jeg vil absolut sige, at han er overhovedet ikke den træner, der har prøvet at bruge det redskab mest muligt eller særlig meget. Det har været nødtvunget, for i bund og grund, så tror jeg ikke, at han troede på, at det var det rigtigste at gøre, i hvert fald ikke sådan generelt. Så det skulle være helt, helt specielt, tror jeg. Bare for at vække folk.
så står I, hvis vi spoler tiden frem igen til, til den der kamp nede i, i Karlsruhe, så står I der lige pludselig og har vundet. Ikke 3-0, ikke 4-0, 5-0. Ja. Altså, hvad tænker man, når man lige har været med til at levere sådan et resultat? Jamen altså, nu var der et par af os, der selvfølgelig havde prøvet nogle gode resultater før, og vi var jo fantastisk glade, og som jeg også nævnte, vi ved, hvor stor, kæmpe stor betydning det kan have, fordi at vi overvinder Europacupen, og man føler, at nu er vi tilbage. Det kommer virkelig et stempel. Nu er vi i kvartfinalen i Europacupen. Det skal der alligevel noget til. Det er ikke særligt tit dansk fodboldhold, formår det jo, og heller ikke dengang, slet ikke dengang. Det var på den måde var det skal vi sige, om ikke en blåstempling, men sådan ligesom sige, hov, det her projekt vi har gang i, og vi skulle tilbage, og hvad der nu er blevet sagt undervejs, uden jeg kan huske det, det der er vi sgu ved at være nu. Nu mangler vi måske kun lige at blive dansk mester, hvis man kan sige sådan. Så på den måde gav det hele organisationen et kæmpe løft. Det er der slet ingen tvivl om. Og så var det jo bare fantastisk og så vinde 5-0 over tysk hold, og så ligesom overraske, fordi man selvfølgelig undervejs lige havde hørt, hvad skal I dernede for? Er det ikke ligegyldigt? Det kan I ikke lige så godt gå på ferie, eller hvad der nu har været sagt. Så på den måde var det fantastisk, og så var der en del af de yngre spillere, som jo prøvede noget nyt, og det har jo garanteret også smittet voldsomt af på stemningen, kunne jeg forestille mig. Ja. Og så, du siger selv, at det var december, der var ikke andre kampe, altså skulle der være fest bagefter? Ja, men det var, vi var jo også på ferie, og så var det jo klubbens fødselsdag den 3. december, og vi kørte også i bus, så vi var også i bus hjem, så det skulle der jo, og det var lidt mere løsluppen, jeg ved ikke om mere løsluppen, men det foregik lidt anderledes, end det gør i dag i hvert fald. Så vi skulle ind og hente øl, og have flere øl med, for der var ikke nok øl i bussen, sådan som tingene udviklede sig. Og der tror jeg, at der var nogle problemer med, at de ikke ville levere det ene sted i Karlsruhe. Jeg tror, de var lidt sure, men så var der nogle af de andre, som kom. Så vi fik øl med hjem i bussen, og så har der vel været den der 8-timers tur hjem der. Så 8 timer med øl, og hvordan var det? Altså, var der nogen, der røg også dengang? Jeg kunne forestille mig, sådan en bus, den kan blive godt... Jeg er sikker på, at træneren røg. Jeg kan ikke huske, om spillerne efterhånden var holdt lidt op med det. Sådan i hvert fald officielt. Der var nok nogle enkelte, der gjorde det, men det var ikke, som det var i starten af 90'erne og i 80'erne. Det er helt sikkert. Og en del af de spillere, der var der, de var også, skal vi sige, efterhånden vokset op i den der karrierementalitetsforløb, hvor at der var meget mere fokus på, hvad man gjorde allerede fra en tidlig alder. Så der er ingen tvivl om, der var væsentligt færre. Men jeg tror stadigvæk, der er nogen. Men der blev formentlig ikke røget i bussen mere. Det tror jeg ikke. Hvordan husker du dagene efter den her kamp? Altså, hvor meget fyldte det i den danske, ikke bare sportspresse, men det danske medielandskab generelt? Om det fyldte som regel en del, og også fordi, som sagt, vi var det eneste, der leverede i Europacupen, og fodbold gik jo død i november måned, i Danmark i hvert fald. Der var selvfølgelig stadig spillet lidt i England og andre steder. Så alt det der, og langt de fleste spillere spillede jo i Danmark. Der var ikke så mange danske spillere, der spillede i udlandet, som der er i dag. Så i forhold til et dansk tema, så var det jo ikke voldsomt meget, der nødvendigvis var at skrive om i fodbold. Så derfor var det nemmere at fylde noget, når man leverede noget godt. Og så kommer der jo op til, nu kan jeg ikke huske detaljerne i det, men så kommer der en lodtrækning, hvem skal vi lige pludselig vinde i kvartfinalen, det er sikkert ugen efter, og alt det der blev fuldt væsentligt mere intenst. Så der er bare en god omtaler, det vil sige, de spillere, specielt de spillere, der ikke har prøvet det før, de får lige pludselig en tro på, at de faktisk kan noget at spille fodbold, fordi nu er der opmærksomhed omkring det. Og den varer lidt hen over julen, og når vi så kommer i januar og februar, så kommer der en kamp, der ligger før turneringen starter, og det vil sige, at forberedelsen den bliver meget mere spændende. Og der kommer også igen lidt omtale af den kamp, vi skal til at spille. Og så på den måde, så giver det bare meget som en fodboldspiller, fordi jeg kan ikke huske det, om vi sluttede der slut november, måske efterhånden, men der var alligevel i hvert fald en 3 måneders pause, eller mere, uden fodboldkamp. I dag er det jo maks 2 måneder, de har uden fodbold, ikke? Så er det hele lidt tættere på. Så på den måde giver det bare en masse ekstra små ting, som jeg tror styrker en som fodboldspiller. Ja, og du sagde tidligere det her med, at den her kamp var en vigtig sådan katalysator for opbygningen af det hold, som I havde, ja, dengang i 90'erne. Kan du ikke prøve hvad var det for en Brøndby efter Interbank der i 92?
Jamen altså, der var jo ingen penge, og der var jo... så den første trup, der ligesom kommer der i efteråret i 92, det var jo en meget ung trup. Og jeg tror, der var 16-17 spillere i truppen. Og en fem eller dem var oprykker. Selvfølgelig var det lige netop også et kul med Ken Rasmussen og Kim Daggaard og Allan Ravn, som var lidt, måske lidt stærkere end gennemsnittet, for hvad årgang kan være. Men sådan 15-16 mand, rigtig mange unge spillere i gennemsnitsalderen var formentlig rigtig lav. Og så formår vi allerede første år at komme i Europacupen ved at vinde medalje i den sidste kamp herinde, vi spiller på Brøndby Stadion. Jeg tror, der er allerede nede i næste, det kan jeg faktisk ikke engang huske. Men vi får medalje allerede første år med i Europacupen, så det lykkedes, og det var faktisk en stor overraskelse for os, tror jeg, at det lykkedes os allerede første år med det hold. Og ikke være tilbage, men i hvert fald være tilbage, og så igen, så fik vi nogle point. Det vil sige, at vi holdt den rangliste, som i hvert fald et eller andet niveau, og så var det nemmere de næste år at være seedet i starten, og selvtillid og medalje og sådan nogle ting. Så det lykkedes overraskende hurtigt at få et hold stablet på benene, som kunne være med i toppen i Danmark. Og så blev vi pokalvinder i 94. Jeg ved ikke, om man siger, det var heldigt, men det var i hvert fald en dårlig kamp, vi spillede ind i parken mod Næstved. Men vi vandt pokalen, og så havde vi vundet noget, og så blev det der bygget op, tror jeg, væsentligt hurtigere, end man kunne have gættet. Fordi der var ikke de store penge til at hente store navne lige på det tidspunkt. Men det der så skete, det var jo, de er der jo igen. Og så kommer der en helt anden opbakning, i stedet for folk måske afventer lidt, hvad er der nu, hvad sker der og sådan nogle ting. Ja. Så vi kom overraskende hurtigt oven på det, fordi der var ikke meget at gøre godt med på det tidspunkt, det var der ikke. Nej. Og der forsvandt jo også en del spillere, Faxe og Christofte og jeg kan ikke huske flere andre lige efter, det er 92, sommeren 92 i hvert fald. Ikke? Så på den måde gik det forholdsvis stærkt, og det giver selvfølgelig de nye unge spillere, eller det dem, der nu var kommet, også nogle af de der kom fra frem. Dan Eggen, Kolding og Tøresen, som selvfølgelig også fik sat deres aftryk, men det var jo trods alt nogen, der kom fra en klub, der rykkede op og ned mellem bedste række. Så det var ikke en trup, hvor der var voldsomt mange meritter. Men det gør man jo, når man så får medalje, og når man vinder en pokal og går videre i Europacupen og sådan ting, så får man noget af det, man der kan med til at bygge en karriere. Ja. Eller give den selvtillid og tro på det. Ja, altså det var jo et voldsomt... Hvis man kigger tilbage i dag på altså sådan holdkortet, ja. Så ser det ret voldsomt ud, fordi næsten alle spillerne jo udviklede sig til at blive store profiler i Brøndby. Men hvordan var det... Dengang, der var det lidt mere sådan noget, de skulle vokse sig ind i? Eller ja, I skulle vokse ind i? Ja, det skulle de. Altså, da jeg kom til klubben tilbage i 86, og hvis man lige tager det hold, der blev mester i 85 også, jamen, så var der jo lige så mange spillere udefra, som der egentlig var fra Brøndby. Ikke? Altså, der var jo hentet Lars Olsen og Claus Nielsen og Henrik Jensen og Per Steffensen og senere Peter Schmeichel og Ken Nielsen, og som var kommet udefra, der fik man lavet det rigtige mix. Her var der faktisk næsten et overtal til at starte med i hvert fald, og så efterhånden så har man hentet nogle lidt mere uprøvede kræfter. Det var ikke nogle hvad skal vi sige, mere eller mindre landsholdsspillere, som blev hentet ind på det tidspunkt. Det var dem næste kategori, hvis man kalder det, men som så voksede sig til at få løftet det, og det lykkedes jo, og det skal Ebbe selvfølgelig også have, og Per Bjerregaard, hvem der var med til at sammensætte truppen og gruppen, et cadeau for, det formåede de, og når så det, at man har den medvind i starten, så kommer det bare tilbage, når så er Brøndby, hvor det er, det vil sige, når vi så skal ud og spille kampe i Danmark i hvert fald, jamen så havde folk lige glemt, at det var altså ikke det hold, der løb rundt i 91 med en masse landsholdsspillere, som spillede der, men det blev lige pludselig lidt svære skældende. Så sker der et eller andet mentalt der, så er psykologisk der i forhold til sådan kampe der. Ja. Så vender vi lige tilbage til Karlsruhe igen, og en lidt mere bredere perspektiv på Brøndby og tyske hold. Altså, hvad er det med Brøndby og møderne med tyske hold, der var også Frankfurt og i nyere tid Hertha Berlin. Ja, jeg tror, der må være noget i forhold til, nu ved jeg ikke, om det er så udtalt mere, men i hvert fald, hvis vi går tilbage til 80'erne og 90'erne i hvert fald, der var nok mere
en tendens i, hvordan holdene fra de forskellige lande spillede. Det kan godt være, der var lidt mere ens ud fra, hvad land du kom fra. Og der, vi sagde i hvert fald dengang, at vi passede ikke så godt til de sydeuropæiske hold, fordi de havde en helt anden stil og noget andet tempo, fart og spillede bare på en anden måde. Og hvor de midt nordeuropæiske der, de havde måske mere en stil, vi kunne matche. Og så kunne vi, selvom vi på papiret ikke kunne matche dem, så kunne vi matche dem ude på banen, fordi vi i specielt under Ebbe Skovdal var rigtig dygtige til det presspil, og vi stod rigtig, rigtig godt, når vi spillede, oftest spillede i udgangspunkt i noget, der lignede 4-4-2, hvis ikke det de steder var 4-4-2. Mm. Så spillede vi det rigtig godt, specielt i 80'erne også der. Så kom Morten ind med en anden spillestil, men den lå oven på det, som der var udviklet. Og den mentalitet, der var udlægget i forhold til, hvordan man skulle spille. Og det passede bare super godt. Og så har vi haft nogen, der kunne score mål i perioderne. Fordi det er jo, altså score mål, når det kan godt være, når de røg ud internationalt. Nogle af dem har haft lidt større problemer, men når de spillede på et hold, hvor de var indspillet, og i det tilfælde også, så vidste de, hvor målet stod. Dem havde vi jo nogle stykker af, og det skal man også have for at kunne komme langt i Europacupen. Ja. Sådan, som så ikke skal slås for meget for at kunne score mål, og kan score nogle mål på omstillinger. Og Peter Møller kan være en af de typer der, ikke? Så han var jo bare målfarlig i dansk regi, hvor det måske knev en lille smule mere, når han kom ud og skulle spille på større internationale hold. Men i forhold til dansk regi og landshold, når han spillede på noget, hvor han var fuldstændig indspillet, og havde, jamen, så var han jo målfarlig. Så det var det, der blev, tror jeg, bygget op. Og det fungerede rigtig godt mod specielt tysker også. Og så var det der, det startede, så kommer der det selvforstærkende, jamen så tror du også på det. Altså når du har prøvet det før, så ved vi jo, det kan lade sig gøre. Det kan man heller ikke undervurdere sådan noget. Er det en kamp, du tit bliver konfronteret med, den her 5-0 i Karlsruhe? Ja, nu hænger det jo op på i loungen, der hænger det jo et stort, fint billede. Jo, det er det jo et eller andet sted, fordi at det, jeg tror mange, og specielt dem, der har været dernede, de synes jo, de har været altså ude for banen. Det har jo været en helt ekstraordinær, som de også efterfølgende sikkert har kunne prale af, at de tog altså derned, de troede på det, kan de sige. Så derfor tror jeg, at det er en af dem, der er i nogle sammenhæng, er nemmere at blive konfronteret med, fordi den er bare så meget anderledes end de andre fantastisk kamp, der har været. Ikke? Du har stadigvæk din gang herude i Brøndby, det har du haft nærmest, siden du stoppede karrieren. Ja. Havde du regnet med det, da du kom til Brøndby, at du ville Nej, det var jo rigtig meget fodboldmæssigt. Jeg skulle tilbage og læse på seminariet, og så det valgte jeg så skulle være omkring København, fordi jeg havde taget orlov, da jeg var i Frankrig. Og så boede jeg jo faktisk i Brøndby, inden jeg spillede her. Altså, der har jeg boet siden efteråret 82. Så det hænger faktisk ikke engang sammen med at jeg kom til klubben. Så det var det, og der var Brøndby var den eneste klub dengang, der kunne give det. Det var ikke, fordi jeg var dyr at købe hjem, tror jeg, det kostede 500.000 eller hvad der var for noget. Men det var den eneste klub, der var sådan op på din niveau. Mm. Og så var det jo en, der var på vej frem. Så det var sådan nogle af de ting, der matchede det, og jeg kunne gøre læreruddannelsen færdig. Og så, jamen, så spillede jeg fodbold, og så da jeg var færdig, så lå det nødvendigvis heller ikke kortene, men der var ved at ske så meget i ungdomsfodbold, og klubben her havde ansat Tom Køller og John Arnum som fuldtidstræner på U17 og U19 niveau, og der var kommet kontraktfodbold med ungdomsfodbold, og der begyndte at ske lidt, så tanken var, at der skulle være noget administrativt efter, og i forhold, først og fremmest også noget i forhold til scouting, men også noget administrativt i forhold til ungdomsafdelingen, som det hed dengang, og som måske krævede lidt mere tid, end de frivillige kunne levere. Det var Carsten Sørensen og Barne Jensen, der ligesom stod for det dengang. Så det var det, og jeg havde nu læreruddannelse, jeg havde lidt forstand på fodbold, og der var lidt forskelligt, så det var. Og jeg havde også lidt træneruddannelse, og så uden at det lige var lagt i kortene, jeg var lidt træner, lidt småtræner, ikke på et hold, men i starten deltog jeg også lidt i nogle forskellige ting der. Og så har det bare udviklet sig. Jeg har selvfølgelig læreruddannelse, fordi jeg synes, det er lidt spændende med unge mennesker. Og så har den jo verden jo omkring akademier, som man kalder det i dag, så har det jo udviklet sig helt kolossalt og er jo blevet en stor del af forretningen i fodboldklubber, sådan som det har været i udlandet i mange år. Og der er jeg så blevet hængende, men efterhånden ren administrativ, fordi man bliver ligesom specialiseret på sin egen område, og ligesom i mange andre steder i samfundet, så er det blevet voldsomt bureaukratisk også at være i fodboldverdenen, så der er rigtig, rigtig meget
der også skal administreres, hvis man kalder det. Så det, det, er, det, det er den hylde, jeg har røget ind på stille og roligt, som årene er gået. Og vi har fået chefscout ind, og vi har fået head of coaching ind, og forskellige andre, som ikke har et hold, men som har nogle andre roller i forhold til alt det, der foregår. Så der, sådan er det udviklet sig stille og roligt, og det kunne man godt se komme stille og roligt på den måde. Men det er jo blevet stort fra den gang, hvor vi var tre, til vi er i forskellige kategorier, men 30-35 stykker. Ja, det er noget af en udvikling. Ja. Jeg kan huske en af de første gange, jeg var på arbejde herude, og du så lige pludselig spankulerede rundt inde i receptionen. Der blev sgu lidt starstruck, altså fordi, jeg tror ikke, du selv ved, hvor stor en legende du egentlig er. Jeg har jo nok den holdning, at det er lidt svært at forholde sig til, synes jeg, fordi man har leveret noget fodboldmæssigt. Jeg er godt klar over, hvis jeg sådan tænker mig rigtig godt om, hvad sammenhængen er, men det er jo sådan nok en grundlæggende holdning. Fordi man nu lige har gjort det godt i et eller andet, der er stor medieopmærksomhed på. Det hænger lidt mere sammen med den slags jo, ikke? Så og det er der jo nogle brancher, hvor fodbold, idræt, sport, skuespil, måske også kokke i dag og forskellige andre ting, så sker der lidt for nogen. Der er jo andre, der er rigtig dygtige og verdens bedste til nogle andre ting, men de får ikke helt samme opmærksomhed. Så jeg tror, det er lidt det der spil. Man, du er meget beskidt. Pas nu på ikke at overdrive det helt. Ja, men det er det spil, der tror jeg, der er. Så det er sådan derfor. Det har jeg det bedst med. Hvis du skal pege på den største legende i Brøndby, set med dine øjne, hvem vil du så pege på? Jamen, altså, jeg plejer at sige lidt jo, altså, hvis det kommer lidt an på, hvad genre du skal ind i. Hvis vi snakker lidt i forhold til spillere, så synes jeg jo et eller andet sted, at det rent faktisk er Bjarne Jensen. Der er jo mange om, og det gør jeg, fordi han var med til på fodboldbanen at bygge det op. Han var med fra anden division. Han har spillet i klubben fra han startede til han stoppede. Han har været træner her. Han har klubrekorden, han nåede ovenkøbet også et par landskampe, så hvis man sådan skal tage hele pakken med og ikke kun lige kigge på, hvem der leverede nogle resultater i den rigtig gode periode og alt det der, så synes jeg jo et eller andet sted, at for sådan, du får ikke sådan en spiller igen, tror jeg simpelthen ikke, der starter som 5-årig og stopper som 35-34-årig og får klubrekorden og er med i semifinalen, bliver dansk mester og er med til fodboldmæssigt at bygge klubben op, ikke? Ude på banen. Så hvis det sådan er en spiller, så synes jeg jo egentlig, det er ham, der fortjener sådan en titel der. På ledersiden, så er det selvfølgelig Per Bjerregaard. Det kan der formentlig ikke rigtig være nogen tvivl om, at så er det ham, der skal ind over det. Og så træner, den kan være lidt sværere. Hvis det er i forhold til førsteholdet, så er vi inde over Tom Køhler og Ebbe Skovdal, ikke? Så er det måske nogle af dem på hver deres måde, kan man sige, ikke? Men spiller eller person, så er det Per Bjerregaard, eller så synes jeg, Bjarne Jensen, fordi han nu har... Altså, da jeg kommer til klubben, der er det der grundlag. Jeg kommer til noget, der fungerer. Mm. Jeg har jo ikke været med til at bygge det fodboldmæssige op. Og det er jo mange gange en svær ting. Så det synes jeg, det glemmer man lidt nogle gange, fordi man får kigget på de resultater, der er. Ja. Så glemmer man lidt, at det har været langt sagt træk. Så hvis du spørger nogle klubber i dag, der vil prøve at komme frem, så kræver det virkelig, virkelig noget. Det kræver nogle rigtige personer, det kræver nogen på fodbold på banen også, der kan og vil og være med til at sætte en kultur. Og det har Bjarne i høj grad været ude på træningsbanen og på kampene i de år, han var der. Det har du også, Kim, selvom jeg ikke får dig selv til at sige det sådan så direkte, så er du en kæmpe legende i Brøndby IF, og jeg er rigtig glad for, at du har lyst til at være med i den her legendeserie, hvor vi får de største legender i Brøndby til at fortælle om deres største kamp. Ja. Så tusind tak for det, Kim. Det var hyggeligt. Spændende. En lidt anderledes kamp at snakke om en gang. Ja, dejligt. Ja, det er godt.